Tak skal du have. Man bliver taget imod herinde af den personale, en af de personaler, der nu har vagt. Hvor de ligesom skal vide, hvem er du? Hvorfor kommer du her? Hvor kommer du fra? Jeg kom fra et rigtig skidt forhold og havde ikke noget sted at være. Så jeg ringede til min behandler ned fra misbrugscenteret og spurgte, om hun kunne hjælpe mig. Og min familie var ikke en mulighed. De skulle ikke blandes ind i mit liv, og lige pludselig så havde jeg fået rodet mig ud i en masse ting, som de ikke kunne beskytte mig fra. Tilbud om at ryge has. Tilbud om at prøve amfetamin. Og en enkelt gang sker der jo ikke noget ved. Så det billede, jeg havde af mig selv uden stoffer, blev forbedret 100 gange, når jeg havde taget noget. Før der havde det sådan lidt, jeg var bare jævn, kedelig. Og jeg kunne jo næsten have været i modelbladene, når jeg var på stoffer. Jamen, den gule bygning, der ligger herovre, der kan man gå ned og købe sin has. Føle mig kriminel på en eller anden måde. Jeg tror aldrig, jeg har set min lillebror græde så meget, som han gjorde der. Så jeg var indlagt ud på psykiatrisk afdeling. Der sad en sygeplejerske og snakkede til os hver for sig. Og tanken var, at de skulle have at vide, at jeg havde fået diagnosen borderline. Men det endte med, at jeg kom til at sidde og fortælle om, hvordan mit liv havde været i de sidste 2 år. Og det har været rigtig hårdt for dem. Jeg var sikker på, at når vi gik ud af døren fra det mødelokale, at så ville jeg ikke komme til at snakke med dem igen. Så jeg har stort set fået at vide fra, da jeg gik i skole her, og så, jamen du er mere eller mindre dum jo. På grund af, at jeg er svært ved at læse, og det har været så slemt i min ordblindhed, og lige snart jeg skulle stave til som, jamen så gik jeg i stå. Men på derværende tidspunkt, der var de jo ikke klar over, at der var noget, der hed ordblindhed, og så du blev sådan mere eller mindre betragtet som dum jo. Og jeg brugte alkoholen til at skubbe problemerne væk, for at få ro. Samtidig var det lidt økonomisk, og så var det tanker, jeg gik med, og jeg brugte faktisk ikke min kæreste på daværende tidspunkt til at så få snakke om det. Det har jeg aldrig været ret god til. Det var så også derfor, at vi gik fra hinanden til sidst. Alle ungerne, de er sådan set vokset op med, at jeg har drukket alkohol. Det er jeg, hvor min far og mor bor. Skoene har sat ud på i bryggerset, der ligger i en pose. Det var så her i, tror det var i januar måned. Meget tidlig om morgenen, det var efter midnat i hvert fald, og det havde været snevejr, hvor jeg havde prøvet at se, om jeg kunne falde i søvn om på buskuret ham. Men det var lidt for koldt, fordi luften den blæste ind. Og så vidste jeg, så var der nogenlunde læge, kunne jeg regne ud. Og jeg har været meget stille for at kunne komme forbi her, fordi mine forældre, de har sovet lige inde i det rum, der ligger her. Har du været en hel nat sådan der? Ja. Og jeg vidste, min far har plejet at stå tidligt op, så det var meget begrænset ved, at jeg fik sovet. Det er mærkeligt at tænke på, min far han blev født 2 år før Albert kom på fattigården første gang. Jeg hedder Henning, og jeg skal fortælle om en mand, der hedder Albert, som der har været på fattigården og har været hjemløs. Og grunden til, at jeg fortæller om ham, det er, at jeg har haft et alkoholmisbrug i listen, som Albert havde. Derfor fortæller jeg hans historie. Grunden til, at jeg skal fortælle om Albert, er, fordi jeg har oplevet rigtig mange af de samme ting, som han har med hjemløshed. En masse udfordringer i forhold til fysik og psyke. Albert, han er født
i 1893 og har boet sammen med sin mor og far over i København. På et tidspunkt så bliver Alberts mor og far skilt, og man går ud fra, at han har boet ved sin far, fordi han kommer med ud på marinen og så arbejder som skibstømmer derude. Man kan så også læse i Alberts historie, at han er homoseksuelt anlagt, og han i 1913 blev gift med Hertha, netop fordi så han, mener de, at så er han ikke homoseksuel mere. 1916 får de deres første barn, en datter, der hedder Ulla, og i 1917 får de en datter mere, der hedder Lissi. 1921 der bliver han separeret fra Hertha, og så begynder det at gå helt galt for ham med alkohol og arbejde, og der modtager han et stykke papir fra Hertha, at de er skilt. Men i 35 der blev han indlagt på Sankt Hans Hospital. Og den der diagnose, den kan jeg sgu ikke udtale. Degeneratio psykopatica alkoholis mus chronicus homoseksualitet. Alkoholisk og socialt værdiløs. Uopfordret er han blevet bedt om, eller har han selv bedt om at så få en dobbeltsidig kastration? Jeg kunne forestille mig en situation, hvor man ikke bliver set på som et menneske. Der er man villig til at gøre alt for at føle sig bare en lille smule accepteret. De skriver godt nok i Alberts historie, at han selv har bedt om det eller har foreslået det. Men jeg tvivler på, at han selv har kommet med forslaget. Og han er blevet tvunget til det. Netop fordi han har fået at vide, jamen, hvis det er, at vi kastrerer dig, så er du ikke homoseksuel mere. Så får du et meget bedre liv. Da Albert kommer til fattigården, der er folk allerede begyndt at snakke om at tage til Tyskland og arbejde under krigen. Men Albert han prøver som hele tiden at få arbejde i Danmark først, og han er også rigtig god til at få arbejde. Han er knap så god til at holde på det. Hans fysiske og mentale tilstand er en kæmpe forhindring for ham. Så han rejser også til Tyskland. Så har han været ude og arbejde flere forskellige steder, før han kommer hertil i 40. Jeg ved ikke, om jeg har vidst, at når han bang på døren her, han først skulle komme ind ad døren, så var der ikke nogen vej tilbage. Jeg tror, han har været at komme så langt ud, at det var den eneste uge, han så. Ja, det var jo vinter, og det var, det var lige december. Det er så første gang, han kommer i kontakt med fattiggården her i Svendborg. Det må også være en hård oplevelse for ham, for at fratage sit tøj, og der er en hel masse spørgsmål, han skal have stillet, om man har forældre, om man har kone og børn. Og når han kommer ind her på fattiggrunden, så mister han stemmeret. Og du betaler mere for at være der, end du har mulighed for at tjene. Du kommer ikke ud derfra uden en gæld. Det er jo bare et stort sort hul. Og hans liv vil blive ved med at være en kamp, også når han kommer ud derfra. I Tyskland der tjente han ca. 60 kroner om ugen, og har stort set drukket det helt op, hvor han sætter sig i toget og kører tilbage til Svendborg. Så ved han jo godt, hvor det fører ham hen, og så er han jo tilbage på fattiggården. Og står i ugerbanker på døren igen. Der har jeg drukket det helt op. Jeg kan også forestille mig, at der er en vis frihedsfølelse i at tage afsted og bruge rup og stup. Jeg vil bevise over for selv, at man kan gøre, som man vil, og der er ikke nogen, der bestemmer over de penge, han har tjent. Men ved jeg også, at Albert har boet ved søsteren i cirka 6 uger, og Albert tager til Odense, fordi han vil ikke ligge til last det år, hvor han så bliver engageret og tager til Tyskland igen i januar i 43 og arbejder derinde på en vågelfabrik. Og man ved så også i juli måned, også i 43, der kommer han tilbage igen fra Tyskland og er hjemløs. Set med tyske øjne, så var han jo indbegrebet af at være social. Han var homoseksuel, han var alkoholiker. Det er rigtig godt, at de ikke kender ham og ikke ved, hvem han er. Men jeg synes, det er bemærkelsesværdigt, hvor svært det er for ham at fuldføre et arbejde i Danmark, når det umiddelbart er så nemt for ham at fastholde et arbejde i Tyskland. Han skriver kontrakt for 6 måneder ad gangen, og han overholder de kontrakter, han skriver under på. Ikke? Og i Danmark, jamen, der er han maks en uge det samme sted. Hvis så kommer med penge til Danmark og kommer på et forsvarshjem, og så tager de dem, og så får jeg ikke dem. Han kommer ikke her og ejer nu, og han ved, at han har en gæld her, allerede før han tog til Tyskland. Ja, han lider jo af Huntington's chorea. Det påvirker ens
ens psyke kan give depressionen og angst og påvirke hukommelsen. Og man ved, i 1952, der blev han indlagt på Sankt Hans Hospital, hvor han tilbringer de sidste 9 år af hans liv. Sankt Hans Hospital, det er for psykiske syge, og man ved, at de 9 år, han har levet der, der bliver det ikke bedre med ham, og han dør til sidst i 61 marts, 3. marts 61, og bliver begravet på Bispebjerg Kirkegård den 8. marts 61. At Albert for 80 år siden er homoseksuel og alkoholiker, det er der jo ikke nogen mennesker, der vælger at være. At han ikke kan få lov at være sig selv, den person han er ikke okay. Og at han så skal straffes for det oveni. Og sådan er det jo også lidt i dag. Der er det jo ikke ulovligt at være homoseksuel. Det er ikke ulovligt at drikke. Men du bliver jo stadigvæk dømt for det og sat i bås. Svendborg er en lille by, og for 80 år siden var den sikkert endnu mindre. Alle kender alle. Og det, at når man er på fattiggården, at det står skrevet på det tøj, de har på, at når de bevæger sig uden for fattiggården, jamen, så ved alle, hvor de kommer fra. Ja, så er man stemplet. Egentlig. Ja, Albert, han har jo 2 børn, som han ikke har noget samvær med. Han har ikke set dem i over 16 år. Det kan godt drage parallelt med min situation, altså. Jeg kan sagtens sætte mig ind i det. Det må være utrolig hårdt for mig at gå tage hårdt på ham psykisk. Det må have været et svært valg at så skulle frelægge. Og kunne besøge dem og bare have kontakt med dem. Jeg kunne da forestille mig, at der også kan have været en følelse for ham af, at han skuffer, at han svigter. Og for ikke at skuffe mere eller svigte mere, at jamen, så er det nemmere at holde sig væk. Du mener, det er nemmere for ham at så svigte dem? For ikke at skuffe dem? Ved ikke at opretholde kontakten? Herinde der har vi køkkenet, hvor I kan få kaffe og morgenmad. Og det er her, vi sidder og snakker. Og det er blandt andet heroppe fra værestedet, at jeg kender Mette. Jeg er ikke sikker på, at hvis jeg havde mødt hende ude på gaden, så havde jeg nok ikke stået og snakket med hende. Det betyder også rigtig meget. Det gør det for mig. Jeg var sikker på, at når vi gik ud af døren fra det mødelokale, at så ville jeg ikke komme til at snakke med dem igen. Jeg var helt sikker på, at så var jeg usynlig. Men vi gav hinanden et kram, og så gik vi ud og spiste. Hvor jeg lovede, at hvis jeg nogensinde fik et tilbagefald, at så ville jeg ringe og snakke med dem, så vi kunne tage den sammen derfra. Den yngste var 8 år. Den ældste fylder 23 nu her til marts. Altså, jeg er ved at bygge forholdet op til dem igen. Tilliden, at de kan have tillid til mig.